Dodge, de er jo stadigvæk også på markedet, og de gør det faktisk også rigtig godt. I Tyskland i hvert fald. Her i Danmark, der er det jo heller ikke noget, vi ser ret. Den, der kommer kørende her nu, den er åbenbart uden lift, fordi den kommer med en bukseret flov. Det var jo den form for redskaber, man kørte med tidligere, altså inden liften blev opfundet. Og der trækker man jo simpelthen i et håndtag, og så hver anden gang man gør det, så går floven i jorden, og hver anden gang man gør det, så går den selvfølgelig af jorden. Så det er det, man kalder en bukseret flov. 68 eller sådan nogle ting. Og her var førerhuskomforten også blevet bedre. Det var noget af det, som det stod noget på i de årgange der. Det var jo ligesom komfort, der begyndte at vinde indpas, og de har også meget bedre sæder, polstrede sæder. Indtil der har man jo altid sat på et gammelt slåmaskinesæde. Og nu kommer der så et teknisk vidunder. Det er faktisk 3 landmænd, der er gået sammen om at selv at få bygget en sådan skårlægger. Det er jo skårlægger til raps for eksempel. Og der har man så indkøbt en international traktor. Og så har man jo efter alle kunstens regler fået det ændret og bygget om og fået ændret kørselsretningen. Blandt andet Perkins, og de har købt fra IH. Den kører foran, den jo som led i temaudstilling med døgningsmaskiner, og det er en hollandsk Vicon pendulspreder, der sidder på den. Det var dengang, man kunne nøjes med en arbejdsbredde på cirka 8 meter, og nøjagtigheden, den var heller ikke sådan noget at råbe hurra for, men der blev også gjort flere forsøg på at lave noget, der var bedre end konkurrenterne. Porsches diesel standard, det var jo ham der Mester Folkevogn der, han havde jo under krigen prøvet at pusle med tankerne om, at der skulle bygges traktorer. Det var ham her, herr Hitler, der havde sagt, at vi skal have bygget 100.000 traktorer om året, og det fik Porsche jo så sat i værk. Først fik han jo Allgeier til at producere en traktor, og så